Ser man det? Jungledyret flyt! Pedro, sæt hundene på sporet! Yes. Endelig fik vi det lille bæst. Nu kan det mundre sig i sit nye bur. Det er noget værre noget. De tovlige mennesker tænker kun på sig selv og alle de penge, de vil rage til sig. Men når vagtmanden falder i søvn, så prøver jeg at liste nøglen fra ham og lukke jer ud i friheden igen. De løb den vej. Stop det! Helle dusse da, de stakkels små. Ham fjolset, der ringede ind til fjernsynet, sagde, at det var lige her i nærheden. Aha! Vi er klar!